Hej alle sammen, det er Emilie fra Bloom Copenhagen. Jeg vil gerne vise jer i dag, hvordan vores tang til vores metaltrykknapper fungerer. Der er mange af jer, der har skrevet og spurgt netop om det. Der er mange, der har købt den og måske kan have svært ved at få det til at fungere. Og mange af jer, der tænker på det. Så her vil jeg vise jer, hvordan og hvor nemt det er at bruge den her tang, i modsætning til mange andre. Et sæt trykknapper for os består af 4 dele. Så har vi her, der har vi en ring i sølv. Det er den, der skal sidde på bagsiden. Så har vi en hunddel, det er den, der har hullet. Og så er det en farvet ring her, og så en handdel. Den er den. Det er ham, der har den lille tut. Så vi starter med handdelen. Når vi har tangen her, så kan du se, vi har her, den her side, der er hul ned i, det er til handdelen. Og så har vi den anden side, der ligesom har en lidt større, blødere bue i, det er til hunddelen. Så vi starter herover, så tager vi vores handdel, han er der, og putter ned i her. Trykker den ned i. Så sidder den der. På grund af de her gule gummiringe, der sidder den fast. Du kan se, du kan vende dem om, og så falder den ikke ud. Så tager du din ring. Den har jeg her. Og din stof. Du kan se, vi har sat nogen i allerede. Så sætter du ringen i dit stof. Og det gælder jo, om det er en kant, eller om det er inde på midten, eller hvad det er. Så sætter du ringen i. Og du trykker den godt ned igennem, så den er igennem stoffet, og du kan se piggene på den anden side, som du kan her. Du kan eventuelt lige trække dem ned her på den anden side, også hvis det er med neglene, hvis det er, hvis nu stoffet er meget tykt. Så tager du den sådan her. Så har vi vores handdel, den sidder der. Og så kører du stoffet ind her. Så du har ringen, du kan se, den sidder heroppe. Der, dut. Og den trykker du så op over. Jeg plejer så lige at holde stoffet nede omkring her, omkring den øverste, sådan så jeg ved, hvor det er henne. Og så giver jeg den lige et lille tryk. Og så sidder den. Bingo! Og den sidder rigtig godt fast. Så tager du din hunddel, den er der, og den sætter du så i på den anden side her, så vi kan lukke den. Sådan, og igen trykker du den godt op igennem, så du kan se piggene. Så tager du din tang, og nu skal vi så ikke bruge handdelen, men hunddelen. Så vi tager den har jeg her. Det her er forsiden af trykknappen, og det her er bagsiden. Så du tager den her, og så lægger du den med bagsiden opad. Dernede i. Og så tager du igen her stoffet og trykknappen ind og op i her. Så holder du stoffet. Smut. Og så giver du lige et lille tryk. Så nemt var det. Så har du faktisk sat begge dele i. Så lukker vi. Smut. Når du så skal åbne en trykknap igen, så må man aldrig bare hive i stoffet, da du kan ende op med at, det gælder alle trykknapper, du kan ende op med at flænse stoffet. Så man går altid lige ind med, at lige stikker neglen ind imellem og åbner. Det jeg synes, der er rigtig godt ved metaltrykknapper, er, at du her i hunddelen kan du se, den inderste ring her, den består af små metalstykker, som er delt op. Det vil sige, at bliver trykknappen løs og går op af sig selv, så kan du gå ind med en lille tang og lige klemme omkring de her små metalstykker, og så vil trykknappen blive så ny igen, så man ikke behøver at erstatte den. Det gælder jo alle metalknapper, også dem man køber på tøj i tøjbutikker. Jeg synes, de her er klart at foretrække, de er meget nemme at sætte i, og de er ikke ret store eller ret høje, det vil sige, at de passer fuldstændig perfekt til babytøj. Hvis man får sat dem forkert i, eller et forkert sted, eller man får
sat 2 hanner over for hinanden, eller 2 hunner over for hinanden, det kommer alle nok til at prøve, så kan man gå ind og tage med en tang og klemme på enten hunddelen eller selve halvdelen her på siderne. Prøv at undgå at klemme på selve stoffet, da det så kan beskadige stoffet. Hvis du bare klemmer på selve hund- eller handdelen, så popper den af, og så kan du med lidt forsigtighed pille ringen af, og så kan du sætte en ny trykknap på. Den trykknap, du piller af, virker selvfølgelig så ikke igen, men skal udskiftes med en anden. Men det var det var. Trykknap. Så rigtig god fornøjelse.